Hej og velkommen til julestuen. Det er jo i dag en rigtig dejlig dag. Det er nemlig anden søndag i advent, og du kommer med adventskransen, Anders. Ja. Har du selv lavet den? Nej, det har jeg så lige været nede og hente på tanken. Men jeg har måske du så til gengæld vil være sød og fortælle, for det er jeg sikker på, at du ved, hvorfor holder man advent. Det ved du vel alt om. Advent. Ja, hvad det er. det ved jeg faktisk. Hvad? Fordi at advent, det er ligesom for at fejre, at kirkeåret er begyndt igen. Og så er det ligesom for at sige, for at tælle ned op til jul, kan man sige. For det er ligesom de sidste 4 søndage, så tænder man så et lys hver gang. Ja, for så, det var og i dag så... er det så nummer 2 søndag, så du skal tænde 2 lys i dag. Ja, det vidste jeg jo ligesom godt. Det var ligesom jeg forventede måske. Nu er der kun 2 søndage, så er det juleaften. Godt. Men så er det jo anden søndag. Ja, og det er faktisk advent. også en speciel dag. En anden grund, det er nemlig, at i dag er det første dag af vores nye lågeåbner. Vores professionelle lågeåbner. Ja, det er jo noget, vi Bruno, har... han kommer. Bruno, vi har glædet os meget til, Bruno kommer. Og jeg har jo som personale ansvarlig, kan man jo nok sige, og som den, der har et vis grad æren for det, har jeg valgt at ansætte, efter selvfølgelig samråd med dig. Noget sammen, ikke? Ja. Men altså, det var bare mig, der træffede beslutning, at komme her, og jeg er meget glæder mig, fordi Bruno er jo en teamplayer. Han er en dejlig fyr, han er så ikke lige kommet endnu, og det er måske lige noget, jeg... Hvor er han egentlig? Jamen, men han er ikke kommet endnu. Altså... Okay, nej, det er så også noget, vi har valgt. Der måske lige til de forældre, der sidder med derude. Det er ikke en fejl, han ikke er kommet. Det er med. Nej. Og så må sige, vi har valgt at gøre på den måde, at han skal først komme senere, når vi har set Bamses julerejse. Så skal han så først... Hej Bruno. Hej Signe og Anders. Hej. Jeg sætter mig lige i sofaen. Okay, Bruno. Jeg er træt, for jeg har været ude og køre i taxa. Og den taxa, den holder derude. Der skal betales for den, Signe. Så hvis Daniel lige gider at gå ud og give ham nogle penge. Ja, Ej, men Bruno, nu ved synes du jeg... hvad? Så er det altså, det er den eneste gang, jeg betaler din taxa, Bruno. Ja, Signe. Bruno, så synes jeg måske lige, at du kan jo ikke komme for sent, og også så forvente, at der er andre, der fløjter ud og betaler herrens taxa. Og det hedder ikke en taxa, det hedder en taxi, ikke? Det er jo gik da meget godt, Anders. Ja, det gik meget godt, men det er så for en gang. Og så kunne man måske også få at vide, hvorfor at man har valgt at komme for sent. For du er kommet noget for sent. Ja, Ja, og hvad er det? det er fordi, Ja, at jeg skulle til tandlæge. til tandlæge. Ja. Du var til tandlæge, men Bruno, Ja, du har jo ingen tænder. nej. Nej. Så derfor gik det også hurtigt. Det gik hurtigt. Hvorfor tog du så alligevel så lang tid, at du kom for sent? Fordi at så skulle du jeg have en ny tid en ny tid til tandlægen. til tandlægen. Det er selvfølgelig... Skal vi rigtig hygge? Ja. Det skulle vi måske. Ja. Og Bruno, du skal jo over og åbne lågen. Ja, det skal jeg Det sige. er jo det, det er jo det, der er dit arbejde. Ja. Og skal du måske lige skal du vente så et øjeblik, fordi i hvert fald gør et hjælp med- sikkerhedstjek i orden. Nej, Bruno, stop, Bruno. Dit øjefelt, nej. Det er da fordi, jeg hele tiden skal lave forskellige ting, som at der ikke har noget med at gøre, at åbne låger. Nej, men lågen er klar nu til dig. Så går du over, Bruno. Så sætter vi os og slapper af. Og husk sikkerhedstjekket på vej derover, at der ikke er noget, der brænder, ikke? Er det noget, der brænder? Nej, der er Nej. ikke noget. Bare låge nummer 4, ikke? Ja. Låge nummer 4. Nummer 4. Åbne nummer 4. over ved julekalenderen, Bruno. Ja. Så Fire. det er hvor jeg der den nummer 4. Det er den, hvor der står et 4-tal på. Stort firtal Ja, midt det på. store 4-tal. Ja, Altså, Det har jeg her. Så kan vi sidde og nyde dit arbejde. og det virker godt. Og du har sikkerhedsafstanden klar. Der er sikkerhedsafstand, Anders. Ja, det er godt. Og Så kan du- firen. Og så skal du... Hvad er der så? Og hvad Så er skete der der? sådan en stort sort. Ja, En. sådan en stor... Sådan en. Nej. Jo, Og er der nej? Kan du flytte dig i himlens navn? Det er jo ikke nummer 4. Det er jo femtal. Du kan Det da kunne I ikke... da bare have sagt. Ej, det er jo da 5'eren, du har åbnet låg. Du har åbnet for den, Anders. Nå, var det nummer 5? Ja, hold Jamen, det kunne I da opmærksomheden bare væk. have sagt. Kig herhen. Du må ikke... Der er ikke nogen... Hold dig for øjnene. Sådan. Kig væk. Så Vi jeg må ikke... tror, Det er den først i morgen, vi skal åbne den. Den er sikret. Der er ingen, der så det. Bruno, Det var jo- du skal åbne den her. Det er nummer 4, du skal åbne. Nå, den der. Nej, Bruno, Bruno, den der her. har vi den med nummer Den 4. der, Nå, jeg er nummer 4. Det kunne du da bare have sagt, Ja, så- Signe. Åbner du 4'eren? Og skynd dig, for der kommer snart Bamses julerejse. Ja. Ja. Sådan, Signe. Og hvordan? Og hvad er der så Jeg derinde gider ikke bagved? at samle den op. Nej, du skal også bare sige, hvad er der inde bag lågen? Inde i billedet. Ja, hvad er der inde i Der er et billedet? billede Ja, men hvad er Ja, der på hvad? billedet, Einstein? af Bamsen. Og noget lilla, der hænger i en rød snor. Det er Okay. spændende. Godt, så kom over her.
Så kommer over og se, herover. og se Bamses julerejse sammen med julestuen. os andre. Ja. Det er afsnit nummer 4, Ja. og det, Så skal vi lige have det- sat kalorius og det er jo Sådan. spændende at Sådan. se, hvad der bliver sker så i ikke dagens sikret. afsnit af Ja. Bamses julerejse. Det var godt. Og det kommer om 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Ej, det er da alligevel utroligt, at Bamse ikke opdager nissen, var. Men det var da skægt, det der med dynen i skorstenen, synes I ikke? Jo, det Hva? jo. Jeg synes ikke, det var noget særligt sigende. Synes du ikke det? Nej. Ej, jeg synes at det var sjovt også der, hvor Bamse han tror, at sprallenissen har vendt sig om, fordi den var flov. Ja, nej, jeg er ikke... Jo, jeg er glad for Bamses julerejse. Det er en dejlig historie. Men jeg er meget, meget lidt imponeret over dagens lågeåbning, Bruno. Det er noget, hvor jeg nok kunne være en lille smule bekymret over, hvordan... Ja, det er jeg her også meget bekymret over, men det skal du ikke være ked af, Anders. Nå. Fordi du har en chance igen i morgen. Ja, det er da ikke mig, jeg er bekymret. Jeg er da ikke bekymret. Jeg er da bekymret over dig. Jeg er da bekymret over, hvordan det skal gå med dig. Fordi det var da ikke imponerende i dag, Nej, vel? det var det ikke, men det skal du slet ikke være ked af, Anders, fordi Nej. nu går jeg. Nu går og du? og så ses vi i morgen, Ja. fordi jeg har nemlig en taxa holdende derude. Og Ja. på vej ud, så tager jeg lige en klofuld mønter. Ja, En klofuld mønter. Ja, og mønter? betaler taxamanden. Han er så flink. det kunne da... Nå, Hej, hej, Signe. Hej, Bruno. Hej. hej, nå, Så skal vi bare sige farvel og tak for i dag. hej. Farvel og tak for i dag. Ja, tak. Det har været hyggeligt. Ja, I morgen bliver det jul. håber vi.